Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 2 af min Wolfsburg Karriere Mode. Og I har altså taget rigtig godt imod den i episode 1, og det er jeg rigtig glad for. Så derfor er det selvfølgelig også rigtig fedt at kunne fortsætte den igen. Så yes, vi går straight into it. Vi skal altså spille videre på den her turnering her, og også have lidt styr på nogle transfersister her. Så yes, lad os komme i gang. Vi kan se, vi starter med, at vi har sendt nogle bud på Josef Poulsen, som I kan huske. Og der er faktisk mange, som vi kan se her, der rent faktisk sender bud afsted på ham. Både Empoli her og det andet hold, jeg ikke lige husker hvad. Bastia var det, ja. Så jeg tænker, okay, for at være sikker på, at vi får ham, så går vi så ind og byder lidt mere på ham. Så vi sender altså 4,5 mil bud afsted på ham i stedet for, og så må vi se, hvad de siger til det. Så får vi også et svar på, hvad hedder det, Roma. Eller også på, hvad hedder det, Florenti fra Roma. De er altså godt nok interesseret i den spiller, vi har tilbudt dem, men de skal have lidt mere penge oveni alligevel. Så vi smider i stedet for bare 14,5 mil efter ham. Med det samme, eller 14 mil er det så, vi smider efter ham. Og her får vi altså også svar på OSG fra Liverpool. Men de vil altså gerne give, eller de er ikke interesseret i den spiller, vi har tilbudt dem. Så derfor byder vi bare 10 mil straight på ham, og så må vi se, hvad de siger til det. Så får vi altså bud fra Torino på vores angriber Dost her. De vil byde 14,5 mil, tror jeg det var, men vi beder lige om lidt mere, bare lige for at se, hvad vi kan få ud af ham. Ja, det var 12,5 mil, de bud, eller de bød på ham. Og så må vi se, hvad de siger til det modbud, vi kommer med. Her får vi også transferbud på vores unge centerback Springer. Og ham, ja, ham sender vi selvfølgelig bare afsted på lån. Så han kan få lidt udvikling der. Og ja, yes, så går vi ellers i gang. Vi skal altså møde CSKA Moskva her. I vores tredje kamp i det her gruppespil. Den her lille turnering, vi er med i. Og vi skal altså vinde kampen, hvis vi skal gå videre i turneringen her. Så vi starter faktisk godt ud med en lille chance her. Rammer desværre stolpen. Rigtig uheldigt for os. Men vi stopper ikke her. Vi får det ikke kastet her, som I kan se. Lige efter faktisk. Vi er lidt heldige, vi lige får bolden med her. Så er det Kruse, der har bolden. Spiller den ind til Guilla Vogi, der er helt fri. Og så sparker han altså ind til 1-0 til os. Og nu tegner det altså godt i hvert fald. Kommer ind i foran i en kamp. Og så står den altså 1-0 til os her mod CSKA Moskva efter 8 minutter. Og vi fortsætter igen. Her er altså dem, der kommer op og får en chance her. Det er Toshis, der løber med bolden her. Så der er en hel del af vores forsvarsspiller af. Her er det Dumbia, der har bolden, dribler ind i banen, men heldigvis for os, så skyder han langt forbi målet der. Men det giver ikke op. Moskva, de fortsætter igen. Her er det Tosic, der løber ud på kanten. Spørger den der ind over. Vi får den heldigvis lige hættet væk i første omgang. Desværre får vi ikke lavet en ordentlig kling i anden omgang. Og så er det altså, hvad hedder det, Eremenko, der skyder ud fra, og vi får den heldigvis blokeret med Klose der. Inden den går ind i mål. Så får de Jonsbak her, det er Tosic, der skal tage den. Og jeg ved ikke, hvad vores målmand laver der, men han er helt ude af målet, og den får han desværre ikke fat i der, og så får de altså udlignet til 1-1. Så springer vi helt ind i anden halvleg, hvor det ser Scram og Scram igen, der angriber her. Spiller den der ind, finder Eremenko der igen, og så skyder han altså, og så går den altså ind i målet. Rigtig, rigtig skidt forsvarsspil for mig faktisk. Jeg får overhovedet ikke taklet ham ordentligt, og så er det jo klart, at han bare kan sparke den ind på helt frit mål. Men vi giver ikke op. Vi fortsætter altså her. Vi kan se, at det er Vierina, der skal ud og tage et hjørnespark her. Vi får altså ikke et ordentligt hostet på i første omgang, og den rører altså ud til indkast der. Men vi fortsætter. Her kaster vi den så ind til Andreas Hjørte, der dribler lidt ind i banen, er faktisk heldig lige der, og får bolden med. Han kæmper stadigvæk, og så får han altså scoret der, og vi får udlignet til 2-2. Vi kan altså nå det endnu, hvis vi lige kan nå op og score et mål her, og vi giver selvfølgelig ikke op. CSKA Moskva, de ved selvfølgelig også godt, at vi kan jo sagtens nå det endnu, så de prøver jo at få lukket den kamp her. Og det er faktisk Milanov her, der kommer rigtig, rigtig godt ind. Og Dumbia, jeg ved ikke, hvordan han brænder det der på frit mål, men det skal vi i hvert fald være rigtig glade for, fordi han giver os en chance for stadig at være med i kampen endnu. Ellers så havde den i hvert fald været lukket og slukket nu. Så vi kommer så her med Bentner, der opsnapper en bold der. Vi kan se, at vi har en spiller helt fri inde på midten. Ligger den ind til ham, men Dost han får så bare ikke noget ordentligt træf på bolden der. Og målmanden får altså bolden op i hænderne. Igen er det også, der angriber her. Det er Rodriguez ude på kanten, der løber ind der i feltet. Prøver at sparke den der ind over. Og målmanden når altså lige at redde den, efter at Wernblum han også clear den faktisk direkte ind på målet. Så, og her er det igen også Dost, tror jeg det var, der kom op til det hovedstød der. Desværre får vi ikke mere ud af kampen, og den ender altså 2-2. Så det var en fin kamp spillet også, og det var dejligt endelig at se noget mere kvalitet i vores spil. Desværre var det ikke nok til at slå Moskva, og desværre var det ikke nok til, at vi kunne gå videre i det her, den her lille turnering her. Men 2-2 er et fint resultat, og nu har vi i hvert fald noget, vi kan arbejde videre med. Så ja,
Heldigvis kommer der hurtigt nogle gode nyheder her. Det er altså Roma, der accepterede vores 14 millioner bud for Florenzi. Og vi tilbyder dem altså bare en kontrakt med det samme, som I kan se. Det samme gør vi med Oishi her. De har altså accepteret vores tilbud på, hvad var det så? 10 millioner, ja. Det er faktisk meget billigt, vi får ham til. Og det er jeg selvfølgelig glad for, så vi giver ham selvfølgelig også bare, hvad han vil have. 90.000 i løn, 4 år. Og så giver vi ham vigtig spillerrollen. Og her igen, Josef Poulsen. Vi sender også afsted, tilbud afsted til ham. Det er altså LicePick, der accepterer vores tilbud frem for alle de andre tilbud, de fik. Og det er vi altså rigtig glade for. Her er der Torino så, der vi har sendt det der modbud afsted på Dust på 16,5 mil. Og det sagde de desværre nej til. Så han er stadig i vores klub. Og her accepterer vi så Josef Poulsen. Så det er altså den første spiller, vi får signet nogensinde i karrieren. Fuldstændig fantastisk, at vi får ham signet. Og jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at bruge ham og udvikle ham. Her er så Florenzi, han siger, at han er glad der, hvor han er nu og så videre, bla bla bla. I kender rutinen. Egentlig vil han bare gerne have mere løn, så vi giver ham mere løn. Så må vi se, hvad han siger til det. Her er så Uji. Igen, han accepterer vores tilbud, og nu har vi altså signet to superangribere, der også er unge og kan udvikle sig meget endnu. Så det glæder vi os rigtig meget til at se. Og som om det ikke var nok, så accepterer Florenzi altså også vores kontrakttilbud her. Så nu er det tre spillere signet allerede, og det tegner altså rigtig, rigtig godt nu. Så havde vi også jeg havde besluttet mig for, at vi skulle bruge en offensiv midt. Og der har jeg altså sendt en forespørgsel afsted på den unge spiller Bufal her. De siger så, at de skal have 23 millioner for ham. Så vi prøver i stedet for at byde Bastost. Og så sender vi 8 millioner oveni. Og så må vi se, hvad de siger til det, eller til det. Så får vi så tilbud på vores unge spiller Sequin her. Låntilbud. Og ham låner vi selvfølgelig bare ud. Jeg låner bare alle mine unge spillere ud, så kan de få lidt udvikling der, når vi alligevel ikke kommer til at bruge dem. Så det er super. Lille, de accepterer altså vores transfertilbud på Bufal. Og så kan vi så sige, at han vil have 90.000 løn. Det er dobbelt så meget, som han får nu. Vi fortæller ham lige, slow down, mate. Og vi prøver så at starte med at give ham 65.000 her. Vi får også et transfertilbud på Felipe her. En spiller, jeg ikke regner med at komme til at bruge overhovedet i min karriere. Så ham sælger vi selvfølgelig bare. Her får vi endnu flere transfertilbud, først på vores unge spiller Asquith der. Og ham leger vi selvfølgelig bare ud, I kender reglen, kommer ikke til at bruge ham, vi låner ham ud. Så får vi så tilbud på Viarinha her. Det er egentlig et ret godt tilbud, og vi kan også forlange op til 20 millioner, siger vores direktør. Men det er altså nok bare en af de vigtigste spillere i min trup, så vi siger nej tak til tilbuddet. Og så afviser vi også samtlige tilbud, der kommer fremover. Så kan vi se Bufal her, han siger desværre nej til vores kontrakttilbud. Så jeg tænker, fuck it, vi byder de 90.000 på ham. Eller vi giver de 90.000 løn, han gerne vil have. Så fik vi også en mail om, at Felipe blev solgt der. Det er noget, jeg ikke lige at vise jer. Så han er også væk nu, og så fik vi de ekstra penge oveni. Og endelig siger Bufal altså også ja. Så vi accepterer bud her. Og så er den ellers done. Så yes, det er så fire spillere, der er blevet signet. Bare lige sådan der i den her episode her, og det er jeg så rigtig glad for. Så nu begynder det at tegne rigtig godt. Først en offensiv midtspiller i Bufal. Så to unge gode angriber i Josef Poulsen og Uchi. Og så får vi også signet en unge højreback Florenzi, som vi også kommer til at bruge fast på holdet. Så det tegner rigtig, rigtig godt nu, og jeg glæder mig til at starte op på sæsonen i hvert fald. Næste episode vil jeg kigge lidt på det der træning. I kan se, der står nede til venstre her på skærmen noget nyt EA, de har sat ind i FIFA 16, som jeg helt vildt gerne vil prøve faktisk. Så det kigger vi på næste episode. Og ja, så er det ikke lige andet at sige end at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.